Vi anbefaler, at du kører 10-15 gentagelser i hvert sæt. Du bør justere vægten løbende fra gang til gang, så du på intet tidspunkt kan køre over 15 gentagelser og ganske sjældent kommer under 10 gentagelser. Du bør lave dette program med pauser på 30-90 sekunder imellem hvert sæt og øvelse. Vi anbefaler, at du starter med at køre 2 sæt i hver øvelse og, hvis tiden er til det, op til 3 sæt. Placer benene på fodstøtten med en skulderbreds afstand. Bøj ca. 90 grader i knæene. Spænd op i mave- og lænderegionen og pres op til benene er næsten strakt. Vend tilbage til udgangsposition og gentag. Sid med afslappede skuldre og et godt greb om håndtagene. Albuerne holdes på højde med grebet. Pres frem til armene er strakt og før dem langsomt tilbage til brystkassen. Sid med god støtte i ryggen og tag et bredt greb. Spænd godt op i mave- og lænderegionen og pres op fra cirka skulderniveau til armene er strakt. Sid oprejst med et lidt svaj i lænden og god kontakt til brystpullen. Tag et bredt greb med strakte arme og fremskudte skuldre. Træk håndtagene ind til brystet. Undgå at miste kontakten med brystpullen. Fra den foroverbøjede udgangsposition presses overkroppen bagover, hvorved ryggen rettes ud. Sørg for god støtte i lænden og en jævn bevægelse. Sid helt tilbage i sædet, således at du har god støtte i lænden. Grib om håndtagene og træk dem ned over skuldrene. Pres overkroppen frem og ned, samtidig med at du krummer lidt i ryggen. Vend tilbage til udgangsposition og gentag.